Velkommen til Har du prøvet at genstarte? I denne podcast dykker vi ned i det vigtigste om IT i din virksomhed. Mit navn er Jan. Jeg hedder Jesper, og sammen har vi arbejdet med IT i små og mellemstore virksomheder i mere end 25 år. Og nu deler vi vores viden. Tak for at lytte med, og rigtig god fornøjelse. Hej og velkommen til vores podcast. Vi har lavet en ny episode, mere relevant end de måske er typisk. Det handler i dag om geopolitik, det handler om exit-strategi, det handler om amerikanske teknologigiganter og hvad man bør overveje som små og mellemstore danske virksomheder. Der har vi Jan med, vores direktør i Supporters. Jeg hedder Jesper, jeg er ansvarlig for teknikken. Og tilsammen så vil vi give vores take på, hvad det vil sige at være en virksomhed i Danmark, der skal forholde sig til alt, hvad der sker i vælten, i politik, teknisk. Så godt at have dig med i studiet igen. Ja, tak Jesper. Ja, og det er jo interessant, det er jo et interessant emne at snakke om lige nu. Vi modtager en del henvendelser fra kunder, og også i vores netværk, som spørger ind til, hvad er det egentlig, vi skal forholde os til. Selve det, når vi snakker om den amerikanske administration, og vi snakker om amerikansk cloud, det er jo selvfølgelig svært for os at sige, hvornår man skal trykke på knappen, og hvor høj risiko der er. Men vi kan i hvert fald begynde at lave en handleplan. Og jeg tror, at det er det allervigtigste lige nu, og det vigtigste budskab for os, det er at komme derhen, hvor vi ved, hvad skal vi gøre, hvis der sker noget. Ja, lige præcis. Der er jo utrolig mange ting, der sker, og det er svært at forholde sig til, og det er svært at vide, hvad betyder det for mig, og er det overhovedet en risiko? Men i virkeligheden handler det om, at man tager sine forholdsregler. Ja. Så er der en sandsynlighed for, at det her kan ske? Er der en præcedens for, at noget har været sket tidligere? Jamen, så kan det være, at det er værd at overveje. Og det, vi skal snakke om i dag, det er, hvornår står jeg relativt simpelt i forhold til en exit-strategi, og hvornår bør jeg begynde at give det nogle tanker på forhånd, så jeg ikke først står i situationen, når det går op for mig, at det er for sent. Så det er emnet for i dag. Og hvis vi lige kigger ud i den store verden, jamen så har det jo været et helt uventet, anderledes politisk år i 2025, og nok også i 26 og frem, end vi har været vant til. Vi har jo været vant til at læne os op af den amerikanske storebror og have alle vores data liggende i hænderne på amerikanske cloud-giganter, Google og Microsoft, som jo nok i virkeligheden står for 90-95% af systemerne, som danske små og mellemstore virksomheder bruger. Nu står vi så i en situation, hvor vi reelt ikke ved, om der er en faktisk risiko for, at vi kan blive lukket ude af vores egne systemer. Ja, og det er lidt specielt, fordi Microsofts forretningsgrundlag, det er jo at levere services til virksomheder, private virksomheder, offentlige virksomheder i hele verden. Så man kan jo starte med at stille sig selv det spørgsmål, er det overhovedet realistisk, at Microsoft rent faktisk ikke får lov til at levere en service, eller at den amerikanske administration beder om data udleveret? Og man kan sige, der er jo i dag en mulighed for, at for eksempel FBI eller andre af de amerikanske administrationer kan komme ind og bede om at få udleveret. Og det sker jo rent faktisk jævnligt, at de beder om at få det udleveret, fordi der skal undersøges nogle ting. Og der er det Microsoft, de går ud og fortæller, der skal noget helt ekstraordinært til, før de udleverer det. Der skal nogle ting på bordet, som gør, at de udleverer det. Og der findes jo nogle hjemmesider, hvor Microsoft laver nogle oversigter over, hvor tit udleverer de, og hvad udleverer de, og om de er 100% opdateret, det er svært for mig og dig at sige, men det er jo egentlig det, der kan ske. Det at lukke ned for de her services, tror jeg personligt er meget usandsynligt, men det er det, vi går og frygter. Ja, og når vi ikke ved det, så er vi bare nødt til at forholde os til det, ligesom med en forsikring. Der er ingen, der ved, om huset brænder ned, men hvis det brænder ned, så har vi ikke lyst til at stå der uden tøj, og at alle vores ejendele er forsvundet. Så hvad kan vi gøre i det mindste af
rettidig omhu for at undgå at stå i den situation. En lille fun fact i forhold til din FBI-historie. Jeg så for nyligt, at det var sidste år, der var 20 forespørgsler fra FBI på at få udleveret krypteringsnøgler til BitLocker fra Microsoft, altså kriminalsager, hvor de ikke kunne komme på disken, fordi de var krypteret, og derfor havde brug for nøglerne fra Microsoft og blev låst op. Så skalaen af det er selvfølgelig også relativt lille, men i en situation, hvor det tilspidser, jamen så ved man ikke. Det er nok, jeg tror også personligt, og det er jo igen en personlig holdning, det er usandsynligt, at Microsoft eller Google som cloud-miljø eller AWS bliver lukket ned, samlet set kollektivt for europæiske virksomheder. Men vi har jo set noget præcedens for, at de her services, jamen de er utilgængelige i for eksempel Rusland allerede nu. Vi har set det, der selvfølgelig har været i medierne omkring domstolene, eller i hvert fald udvalgte personer i europæiske domstole, som er blevet lukket ned, hvad end der så er op og ned i historierne. Men ikke desto mindre, så er der en form for præcedens geografisk med Rusland, og så kan det måske være, at det i højere grad vil blive brugt som en sanktionsmulighed mod specielle virksomheder, som ikke ligesom føjer de ønsker, som et politisk system potentielt har. Så det er nok mere realistisk scenarie, at det er målrettet, man bliver ramt. Så det er jo det, der skal indgå i ens risikovurdering. Så først og fremmest så har vi en relativt simpel måde at tænke på det på. Først og fremmest skal man jo kigge på sig selv som virksomhed og finde ud af, hvor forretningskritisk er IT for vores drift. Er det patientsikkerhed, der står på spil? Er det liv, det handler om? Eller handler det om, at man kan få ordre på at bygge en indkørsel i morgen eller om en uge? Så er det måske mindre risikabelt. Så det vi gør, når vi vurderer det her, det er at kigge på risikobrillerne og sige, er det her lav risiko, en mellemrisiko, en høj risiko eller en kritisk risiko. Og der er nogle kriterier, vi kommer til at snakke om, for om man falder ind i det ene, og hvad man kan gøre for at tage de her skridt, som vil vurderes som rettidig omhu. Ja, og hvis ikke man har en handleplan eller en beredskabsplan, så er det måske nu er det rigtige tidspunkt at kigge på det. Og en ting er, om en service bliver lukket ned. Man kan måske også bare tænke på det her som om, hvad nu hvis systemet er nede en dag eller to, så skal man jo ind og kigge på sin beredskabsplan. Ja. Men Jesper, du snakker om det her lav, mellem eller høj risiko. Det er jo egentlig et trafiklys, som vi bruger, grøn, gul og rød. Er der noget værre end en høj risiko? Altså, jeg ved, at du snakker også om, at der er en meget rød, altså, og det er jo der, hvor at nedtiden er sket. Ja. Man kan sige, det gode er, at har man en forretning, der er så driftskritisk, så skulle man helst gerne have tænkt over, hvad der kan ske med ens IT-miljø, hvis det primære system går ned i forvejen. Ja. Så der skulle man helst allerede godt have en eller anden vis form for sikkerhed. Og også gerne en stillingtagen, der går ud over, at man har redundans i Microsofts miljøer eller i Googles, men at man også har en fallback-plan, hvis der skulle ske noget i de offentlige clouds. Så ja, altså vi kan jo starte nedefra, bare for at tage det praktiske eksempel, hvor der er flest. Hvis vi kigger på sådan den grundlæggende, hvis vi kigger på lav risiko, jamen så kigger vi ind i en virksomhed, som formentlig er cloud-only. De bruger sikkert Google Workspace eller Microsoft 365, og bruger postkasser, bruger SharePoint til filer, Teams til sådan nogle generelle, simple chat-ting, men har ellers ikke en videre kompleks infrastruktur, ikke nødvendigvis egne server, ikke nogen systemer, branchesystemer, der kører på ens eget hardware, eller i datacentre, eller andet rundt omkring i verden. Meget cloud-orienteret, og måske et økonomisystem, som er enkelt, som enten er europæisk eller dansk. Ja, lige præcis. Ja, og der kan man sige, her kan man nok slippe rimelig billigt af sted med ikke nødvendigvis at lave rigtig mange forberedelser. Her handler det primært om at forstå, hvad skal jeg gøre, hvis min adgang bliver lukket? Og det naturlige svar er jo selvfølgelig at sige, jamen så skal jeg reetablere mine data på et andet miljø. Det kan være et europæisk system, en europæisk udbyder. Og det næste spørgsmål vil jo så være, jamen hvis jeg ikke har en kopi af mine data, hvad gør jeg så? Der er mange, der tror, at Microsoft er en backup af deres miljø, og det er de på ingen måde. Backupper skal
være adskilte fra den udbyder, de ligger hos, og det er også det, der giver mening her. Bruger man for eksempel en europæisk eller dansk backup-leverandør, så er en god ting at sikre sig, det er, at filerne selvfølgelig kan reetableres ud til en harddisk, hvis det er det, man har brug for, til en anden cloud-leverandør, eller at postkasser, som man måske er vant til ligger i Outlook, kan eksporteres i et velkendt format, som for eksempel PST. Fordi det er det, der vil skulle bruges, hvis man skal flytte over i et andet system. Så skal man ligesom have en måde at kunne overføre dataen på. Og det er relativt simpelt, men man skal selvfølgelig have adgang til sine data. Så det er den ligesom laveste risiko. Det er klart, hvis det er driftskritisk IT, det kan man jo også godt have på et cloud-only miljø, så går man op i risikokategori, og så skal man overveje nogle andre ting. Så skal man gå op i den mellemkategori og sige, at hvis jeg ikke kan tåle en afbrydelse i mit daglige produktionsflow for nogle udvalgte systemer, det kan være telefonsystemet, det kan jo også ligge i Microsoft med Teams og andre ting, det kan være e-mailflowet, det kan være adgang til filer, så konsulenter kan arbejde eller lignende, så skal man gøre noget lidt andet. Og det kan man faktisk også beskytte sig mod sådan relativt simpelt. Altså man kan lave for eksempel spamfiltre med det, der hedder Business Continuity funktionalitet foran sit Microsoft eller Google-miljø, så al post løber igennem, ligger opbevaret på et centralt punkt, inden det bliver afleveret til Microsoft 365. Så det vil sige, så vil man typisk have for eksempel en måned eller 3 måneders data opbevaret derinde, og så kan man så give adgang til det miljø. Det kræver selvfølgelig, at man lige forholder sig til, hvem skal kunne have adgang til hvad, og hvad er forsvarligt. Det skal man selvfølgelig gøre, men så vil man kunne logge ind i det system og ligesom sige, hvad har der været af aktiv data, i hvert fald på maildelen det sidste stykke tid, og så vil man typisk også på de løsninger kunne sende mails derindefra, så man ikke decideret går glip af noget, og man ikke ligesom i den lavrisikogruppen, hvor man bare har forberedt sig ved at have sin data tilgængeligt, det skal man selvfølgelig også her, men samtidig sikre kontinuiteten i det, at forretningen ikke går i stå, indtil man har reetableret et alternativt system. Er det noget, der er lokalt, eller er det noget, som er en cloud service her i Danmark? Det kan være begge dele. Okay. Hvis man ikke er så teknisk anlagt som virksomhed, eller ikke har ressourcerne internt, så vil jeg anbefale, at man enten får det hostet hos en dansk leverandør, eller hvis man har, at man etablerer en løsning, open source løsning, måske internt. Det kræver, at der er noget vis redundans og nogle andre ting, så det er typisk sjældent en rigtig god idé at have det internt alene, men det kan lade sig gøre. Så der er flere muligheder. Jeg vil personligt for dem i medium eller mellemklassificering anbefale, at man bruger et spamfilter fra en europæisk dansk leverandør med business continuity, hvor de sørger for alt det her. Så er der styr på tingene, og så kommer du ikke ud i alle mulige andre problemer, du kan blive overrumplet af. Er det noget, Jesper, du forventer, man skal etablere på forkant eller på bagkant? Det vil det skulle være. Hvis du etablerer det på forkant, så får du adgang til en periode af e-mails, der allerede er løbet igennem systemet, hvorimod etablerer du det først, hvis situationen opstår, jamen så kan der være trængsel ved udgangen. Så er det ikke sikkert, at du bliver prioriteret. Det er den risiko, du så ellers tager. Men så, hvis du ellers får adgang til at kunne etablere de her systemer, og der er leverandører, der har dem tilgængelige, så vil du kunne modtage e-mail hurtigere, end det vil være at reetablere et helt redundant system. Så har du en midlertidig trædesten til ligesom at få skabt dig noget tid til at etablere de nødvendige alternativer til Microsoft 365. Og lad os bare lige tage en situation, hvor at man ikke får etableret det på forkant. Der vil være trængsel, der er rigtig mange, der har brug for at finde et alternativ, fordi der er nedetid for flere virksomheder. Hvis man ønsker at etablere det, hvor lang tid vil det tage, hvis ikke vi kigger på, om ressourcer er tilgængelige osv., hvor lang tid vil det så tage at etablere det, sådan cirka? Hvis man kan få en tekniker til at køre 100%. Ja, men der skal man nok forvente en dag til 2, hvis man er en virksomhed med 30 medarbejdere, og man skal have et alternativt e-mail-flow op at køre, og man skal have håndtering af fildeling på andre måder. Det skal man forvente en dag til 2 i hvert fald. Okay. Så er man grundlæggende kørende, og så kommer der til at være en lang hale af udfordringer, man får efterfølgende. Men det er det leje, det handler om. Men kigger vi så på ressourcer, jamen så er det der udfordringen er. Er det en større nedlukning, der sker på tværs af en branche i Danmark, så er det slet ikke sikkert, at de her udbydere har den spærre kapacitet til rent faktisk at tage imod den mængde af kunder, der kommer. Og så
må du nøjes med, hvad du kan få. Et godt eksempel er rampriserne. Der er mange, der tænker, jamen, hvis jeg nu står i den situation, så kan vi købe en Synology NAS, som i øvrigt er en rigtig god idé at have stående, og sætte et redundant system op der. Men lagerne er altså ikke udtømmelige, og der er andre, der får samme gode idéer, når det er den eneste udvej. Så ligesom når der er brand i en bygning, så vil man gerne have, at man overholder reglerne for brandmyndighederne, så der ikke kommer trængsel og en endnu større ulykke ud af det end nødvendigt. Og det skal man bare tage forbehold for i sin planlægning, fordi bare sådan noget som RAM, altså 16 GB RAM, til sådan en lille NAS harddisk i dag med AI og alt det forbrug, der er der, det koster jo nærmest 6.000 kroner. Det kan man sige, det er peanuts i sådan en situation, hvor forretningen går i stå. Men hvis de ikke er på lager, så stiger de måske 10 gange i pris. Der er mange ting, der kan ske. Ja, så vær hellere på forkant. Der kan være en så stor efterspørgsel, så udbuddet ikke kan følge med. Og det vil sige, de lager, der er hobet sig op, eller de lager i Danmark, hvor vi køber de her ting, de kan være væk på meget kort tid. Ja, det vil de sandsynligvis være. Men altså et alternativ, hvis man har brug for noget standby, og man er på mellemklassificering af risiko her, så vil jeg sige, det apropos at have en NAS, og Synology specifikt er faktisk en ret god løsning, fordi den har nogle indbyggede værktøjer til, at man kan lave live synkronisering af sine data. Så skulle der blive lukket af for en, lad os sige, Google Workspace eller SharePoint Online, Google Drive hedder det, så vil du kunne have en kopi synkroniseret ned lokalt allerede der. Og der har man altså også mulighed for, at ens identiteter bliver styret, så man kan have sine brugere oprettet på forhånd, så de egentlig er klar til at logge ind med nogle adgangsrettigheder. Fordi det mange glemmer, det er, hvis der bliver lukket for de her ting, så en ting er, at du ikke får adgang til din Microsoft 365, men der er altså også en rimelig stor sandsynlighed for, at alle systemer, du har omkring med single sign-on, som bruger Microsoft til at logge ind, at de også bare bliver afskåret. Og så kan man selvfølgelig begynde at gå i dialog med leverandørerne og prøve at få åbnet op og få lokale brugere på de systemer igen. Det kan godt lade sig gøre, men alt sammen tager tid. Og hvis tid er penge i sådan en situation, og det er dyrt for dig at være nede, eller for dine kunder og dine forpligtelser, så er det en kedelig situation at stå i. Så hvad er det sådan helt, hvis du kan prøve at sætte på ord på, hvad er det for nogle sikkerhedsfunktioner, og hvad er det for nogle funktionelle funktioner, som bliver en forhindring, når man er på sådan en, hvis man er på en NAS, en Synology, og ikke har sine cloud-funktioner mere? Man kan sige, hvis vi tager sådan en NAS fra producenten Synology, der er sikkert også andre, så har de jo i lang tid skabt et Microsoft 365 alternativ lokalt, som du selv kan hoste, hvor dataen ligger hos dig. Og de har heldigvis også relativt gode integrationer. Men hvis der bliver lukket for Microsoft 365, så skal du etablere en mailserver, du skal etablere brugere, som kan logge ind på et andet system, du skal etablere filstruktur, du skal finde en måde måske at have et alternativ, som du kan chatte med og dele filer. Du skal finde ud af, hvordan får jeg adgang til mine gamle data, som lå i vores fælles finance-postkasse med fakturer, der skal betales, som der ikke er adgang til længere, osv. Du skal have importeret dataen fra det gamle system, når det er eksporteret ud af backuppen, ind i dine systemer og være tilgængelig, så man kan arbejde nogenlunde normalt. Så kommer der til at være en masse specialfunktioner i Microsoft og deres sikkerhedspakker osv., som ikke vil være tilgængelige. Men det er jo typisk ikke det, selvfølgelig skal man have det for øje, men det er ikke det primært handler om, hvis forretningen ellers alternativt lukker. Så handler det om at få så meget business as usual tilbage på sporet rent produktivitetsmæssigt, og så følge halen af sikkerhed efterfølgende, så den bliver grebet også, og ikke bare bliver efterladt. Men det er klart, der er ikke noget et-til-et alternativ til Microsoft, for eksempel, og deres stack, det kan man bare ikke få, så man er nødt til at nøjes. Og det tror jeg nu egentlig også er fint, fordi har du bare en passende plan, der matcher din risikoappetit, så kan du komme ret langt efterfølgende med bare sund fornuft og rettidighed. Og bare lige for at runde den mellemrisiko af, hvordan vil sådan en plan sådan, overordnet se ud? Fordi en ting er, at man beskriver, hvem gør hvad, hvis uheldet er ude. Men en anden ting er jo at beskrive hele den her opsætning og implementeringsplan for,
hvis vi tager et NAS hjem, og vi begynder at replikere, og vi begynder at integrere alle de data, vi har, eller mange af de data, vi har fra amerikanske cloud-platform, så bliver det en relativt stor beredskabsplan. Så hvor lille, hvor godt beskrevet skal sådan en være? Jeg vil sige, at det vigtigste er, at man forholder sig til sine almindelige beredskabsplaner, som jo tager højde for, om systemerne er utilgængelige, og hvad gør man så i sådan en situation. Og det er jo den, der skal kommunikeres og testes med medarbejdere internt, så i hvert fald nøglemedarbejdere ved, hvad der skal foregå, og man ikke står i en stor overraskelse, når noget går galt. Ja. Så er der den tekniske del af det. Den vil jeg anbefale, man er godt bekendt med. Fordi hvis du står i en situation, hvor du siger, at jeg har backup, og jeg har købt en NAS osv., men du ikke rent faktisk har testet det af, og set, at din rækkefølge fra ABC til Z rent faktisk hænger sammen, så kommer du til at få nogle overraskelser i en situation, hvor det sker, du ikke har lyst til at få. Fordi der er altid uhensigtsmæssigheder, som gør sig gældende, når man går i djævlen ligger i detaljen, og sådan er det også med teknik. Så det skal lige prøves af. Du skal lige sikre, at det kritiske flow i forhold til at flytte dine data rent faktisk forventer. Og så kan det godt være, at man ikke, sidder og tester login for alle brugere i systemet og alle adgangsrettigheder, og det er noget, der skal etableres senere. Men den røde tråd i, at dine data kan reetableres, og du ved, at folk har et fundament for at arbejde, det vil jeg sige, det skal man sørge for at have listet i en teknisk plan, som en IT-konsulent eller en systemadministrator kan følge og få dig op og køre igen. Så bare lige, kunne det være, at man spurgte sin IT-leverandør eller sin samarbejdspartner, kan I ikke gøre rede for, hvordan det her skal sættes op, lave en plan for det? Det kunne jeg godt tænke mig at få beskrevet, og så har man den liggende, og så ved man, at ens samarbejdspartner har prøvet det af, eller ved, hvad der skal til. Helt sikkert. Det er det rigtige at gøre. Ja, okay. Godt. Jamen lad os prøve at gå over til den lidt mere komplekse workload, hvor vi ser ind i en høj risiko, hvor at virksomheden har flere systemer, har måske produktionssystemer, eller har et finanssystem, som man er dybt kritisk afhængig af, fordi så begynder det pludselig at blive noget mere komplekst i sin hverdag og flere systemer. Jamen, jeg vil egentlig dele høj og kritisk risiko op efter, om man har nogle få systemer, branchespecifikke systemer, som for eksempel kører på en server eller andet, for at gribe videre på den tanke og gøre det nemt også for dem, der måske er i lav, mellem og høj risiko. Så det at have sådan en NAS med ordentlige specifikationer, med nok RAM, med nok regnekraft, CPU osv., diskplads, der vil man faktisk kunne tage 1-2 server, virtualisere dem, og så køre dem på sådan en NAS. Så behøver man ikke også have ekstra kapacitet til det. Det fungerer måske for mindre virksomheder på 50-60 medarbejdere, der måske har et branchespecifikt system og en domain controller, som er det, der er absolut nødvendigt ud over mail og fildeling. Fordi så kan man køre det på de her NAS'er som virtuelle maskiner og starte dem op. Det skal man selvfølgelig også teste, når man laver sine planer. Men det er sådan en simpel måde at få det allermest kritiske op at køre, uden at skulle ud og etablere i tungt hardware, der skal stå i huset, eller i datacenter, eller private cloud i Danmark, eller hvad der nu bliver. Fordi det er det næste skridt, der ligger i den kritiske risiko. Hvis du har et komplekst Azure Infrastructure as a Service, altså virtuelle server, et miljø deroppe, og du ikke har noget alternativ til, hvor de skal køres, og det er forretningskritisk for dig, og du har en masse integrationer, der er afhængige osv., så er du eksponeret. Så skal du overveje, om du allerede på forhånd måske skulle indgå et samarbejde med, det kan være dansk private cloud udbyder, og sørge for at have en eller anden form for garanti for en reserveret kapacitet, du vil kunne gøre brug af, uden nødvendigvis at etablere miljøet, men i det mindste lave en aftale med dem omkring, at skulle den her situation opstå, så forpligter de sig til at stille de ressourcer til rådighed for dig. Så vil jeg også anbefale, at man netop får lavet noget disaster recovery testing, og finde ud af, jamen, hvordan ser det ud, hvis vi skal have flyttet de her ting. Der er IP-adresser og alle mulige andre ting, der skal peges og ændres, og DNS, og der er migrering af selve serverne, hvordan får vi flyttet dem fra A til B, og det bliver så lidt mere et komplekst miljø. Mit håb er, at dem, der sidder med en kritisk risiko, allerede har den form for plan i baghovedet i dag, hvis ikke udarbejdet allerede, fordi det er der, hvor der kan det godt være uvis, man er ramt, hvis det gør det, bare for at komme op over overfladen, lige at få en tår luft.
men ikke nødvendigvis, at man er tilbage i normal drift. Det kan ofte godt tage månedsvis efterfølgende med alle de afvigelser, der kan være. Det skal man forholde sig til, hvad der nu er muligt, men det vil bare være ærgerligt, at der ikke er nogen, der har kapacitet, og ens server er lukket, og hvad gør du så? Du kan ikke få hardware, du kan ikke få det ude i byen hos en datacenterleverandør. Hvad gør du så? Ja, så hvor meget skal man forberede sig, hvis man står med en høj risiko? Jeg ved godt, det er selvfølgelig i forhold til ens risikoprofil, men lad os nu forudsætte, at den er høj, komplekse workloads. Hvor meget skal man starte op på forkant? Jeg vil sige, man skal i hvert fald vide, hvilken vej går man. Man skal have en plan, man skal have en accept for, hvad er det, vi vil risikere i sådan en situation her. Vi har for eksempel, som vi beskriver, backup NAS til at kunne tage de mest kritiske ting og håndtere flows osv., hvis der skulle ske noget. Så det er det, vi har valgt at gøre. Vi har ikke hyperkomplekse kritiske systemer, som vi er nødt til at køre i sådan en situation. Dem kan vi reetablere på anden vis. Men det vigtigste er egentlig, at man får forholdt sig med nogen til ens eget miljø. Det, at vi sidder og rådgiver generelt omkring, hvad bør man lige tænke, og hvordan kan man forstå rammen, det giver sådan en god fælles forståelse for, hvor er jeg, og gør det her ondt på mig, er det noget, jeg bør gå videre med. Men I skal snakke med nogen omkring, hvad der er gældende for jeres situation, fordi jeres forretningsspecifikke applikationer er specielle for mange andres, og det kan have en helt afgørende betydning for, hvordan sådan en plan ser ud. Men i de overordnede linjer, så kan man bruge det, vi snakker om her selvfølgelig. Godt. Jamen, ja. Det er noget af en mundfuld. Jamen, jeg tror, at det at sætte tid af her i det første halvår i 26 er en god idé at tage en dialog med sin bestyrelse eller sin ledelsesgruppe for at finde ud af, hvad vil vi bruge tid på det her, hvad vil vi gerne forstå, så man har en fælles forståelse i en ledelsesgruppe for at hvis der sker noget, hvor er vi så? Altså, hvad er det, vi tager fat på, og hvem gør hvad? Jeg tror, det er det allervigtigste, at man forholder sig til det, i stedet for, at det ligger i en blind vinkel, og der er højst sandsynligt også kollegaer i virksomheden, som egentlig vil føle noget tryghed, hvis de ved, at der ligger en beredskabsplan eller en handelplan, som ganske kort beskriver, hvad gør vi, hvis uheldet er ude på vores kritiske systemer, og at vi gerne vil prøve at opretholde det workflow over for vores kunder eller samarbejdspartnere. Så hele vejen igennem en organisation, så vil det skabe noget tryghed i den situation, fordi vi bliver bare bombarderet med artikler, med alle mulige ting omkring, hvad der kan ske. Og derfor er det rart ligesom at føle, der er nogen, der har taget hånd om det her. Og kender, jeg er helt enig. Den tryghed, den skal man ikke undervurdere. Der er mange, der jo netop står i samme situation og er bekymret for, om de har en arbejdsplads, hvis der skulle ske noget. Og det sværeste er jo at komme i gang. Så hvad kan man gøre for at komme nemt i gang? Fordi når man har en plan, så er det jo lidt nemmere at besøge den årligt. For så kan man sige, okay, den første plan, vi har lavet, den er nem lige at opdatere, når man kigger på den igen. Så helt konkret, hvad kan man gøre? Helt konkret, vurder jeres sikkerhed internt. Bestyrelse, ledelse, de stakeholders, som er relevante. Kortlæg, hvilke kritiske systemer og data, der er væsentlige for, at I kan køre jeres forretning uden at få fuld stop. Tag en dialog internt i jeres IT-afdeling eller med jeres IT-samarbejdspartner omkring, hvad er det, der er specielt for os? Hvad er det for nogle hensyn, vi bør tage i vores situationer? Hvilke erfaringer har I med det kendskab til os, som vi bør have med i vores overvejelser, når vi laver et beredskab? Få det dokumenteret, ikke bare i en organisatorisk beredskabsplan, men også i tekniske procedurer, så man ved, hvad er trinene, man ønsker at gå igennem, hvis den her situation skulle opstå. Få det testet, og så få et løbende check-in på det her, halvårligt eller årligt, det næste stykke tid, som risikoen pågår. Og Jesper, alle de virksomheder i Danmark, der er jo mange, som ikke har en teknisk IT-ansvarlig. Så hvem, hvis ikke man ved, hvor man skal starte, eller hvordan man skal komme i gang, hvem kan facilitere det her? Jamen, det bedste vil være at tage fat i nogle eksterne, som er vant til at arbejde med det. Ja. Man kan selvfølgelig overordnet forholde sig til, hvad betyder det for min forretning, og man har en idé og en mavefornemmelse, som man skal finde tryghed i.
men tage fat i nogen, der er vant til at arbejde med det, der godt forstår, hvor det her bærer hen, og hvad der skal til for at løse opgaven, så man ikke skal ud og opfinde den. Fordi det behøver ikke være så tung en opgave. Hvis man kan se løsningerne, og man forstår forretningen, jamen, så er det ikke en uoverskuelig opgave at gøre det her. Eller hvis man har en lavere risiko, og det er nogle få kernesystemer, der er kritiske. Så sørg for at få noget rådgivning af nogen, som har prøvet det her før, og som kan se, hvad løsningerne er, så I ikke skal sidde med den uvished, der kan være i, at det hele er en lille smule blurry, fordi at det er uvist. Og det er jo ofte lidt større revisionshuse, som har afdelinger, som hjælper med det her, eller IT-konsulenthuse, som arbejder med det her hver eneste dag. Ja. Så, ja. Jamen, tak for en god snak. Det var dagens podcast om lidt ekstraordinært emne. Vi plejer at tage det lidt mere generelt i forhold til, hvad der er vigtigt for små og mellemstore virksomheder i deres drift og support i hverdagen, særligt omkring outsourcing. Det her, det er jo et lidt specielt emne, men det er vigtigt at forholde sig til. Det er der, hvor det kan gå galt, og som med mange andre ting, så er det godt at være på forkant, hellere det end på bagkant. Kan man forudse, hvad der sker, eller i hvert fald foregribe tingenes udfald, så står man bare bedre, og så er der en sandsynlighed for, at man kommer godt igennem, i stedet for at man lander på halen. Ja, jeg tror, det er det handler om, at kende sine muligheder, og kende sin risiko, ja. Og når vi står der, så har vi et bedre indtryk af, hvordan vi skal agere, hvis der opstår noget. Så tak for det, Jesper. Tak for din input og dine beskrivelser. Det har været en fornøjelse, og jeg håber helt sikkert, at I kan bruge det derude. Og I er også altid meget velkommen til at kontakte os, hvis I har noget helt specifikke spørgsmål, så står vi gerne til rådighed. Ja. Tusind tak for nu.